hvad siger du? Okay. Gentag lige alt, hvad du har sagt. Du vil være ham, alle hader ind i militæret. Jeg kommer lige en briefing her. Det, I skal ind der. Og hvad siger du? Jeg sad lige så. Helt ukoncentreret. Det er altid sådan, at når den kommer efter en helt lang sætning er færdig. I stedet for bare at sige, hvad jeg fik ikke færdig med det. Hvad siger du? Spiller man helger det, især Battlefield. Ja, tak. Ja, maf. Og tag en masse, jeg kommer med en sprint for en. Ja, ja, her! På brug, jeg kommer. Øst! Ja! Åh, Simon! For helvede, hvor lækkert det der! Shit, de hopper ned i vandet! Det er Saving Private Ryan der her, jeg plukker dem ned i vandet! Jeg er kold, jeg er ligeglad, jeg har masse fulde gælder, masse fulde skælder her. Surprise, motherfucker! May I suggest... I... May I suggest shutting the fuck up? Okay. Why should I keep it? I go... Oh yeah, bro. Come on, Ulasse! Ah! Hold on, for the group, man! Shoot back, bro, back, bro, back, bro! Må vi klare den her på jorden? Ja, fører, så det er sådan magic. To der er de mange. Åh, jeg forstår! Skal han have smoke? Jeg rykker. Kom an, vi bitches! Jeg løber lige ud med i det hele. Jumper! Ja! Okay. Ja! Han skal have en shotgun. Ja! Så kører vi. Ja, yeah, vi kører videre! Kom an, vi kører videre! John Rambo shit! Ja! Hvor tager man jeg derovre? Det er meget godt job. Jeg skal hjælpe mig herovre. Jeg rydder op. Jeg er på vej. Du løb lige så langt, mens jeg skulle presse. Jeg løber rigtig langt. Shotgun! Hele gulvet! Ah, jeg bliver nakket. Jeg laver en ordentlig klump derom bagved. Jeg rykker over til... Lukas, vi skal ud og hjælpe Lukas, Lasse. Om jeg tager det med. Åh, de er her, de er her! Jeg er suppressed! Jeg kan ikke komme på mig! Åh, bagfra! Ja, jeg fik... Åh, så fik jeg med mig raketter i nakken. Jeg kan ikke tro på det, jeg er. Nå, jeg spurgte sig. Nej, sådan der, man. Punisher! Mr. Vio Locations, appears
Oh, in the face. Come up. Jeg kommer nu, Lasse. Jeg har mange snipers, der bliver der. På min position! Den er Lasse. Go!